Sådan definerer du din standardbrowser. En browser er et program, du bruger til at gå på internettet med. På denne computer har jeg for eksempel 3 browser installeret. Hernede har jeg Edge, så kommer Internet Explorer, og den sidste ned er Firefox. Windows har defineret et af disse programmer som standardbrowseren. Hvis man for eksempel har oprettet en genvej på skrivebordet, vil det være din standardbrowser, som åbner denne hjemmeside. Mange har en favoritbrowser. Jeg vil her vise, hvordan du definerer denne, så det altså er denne browser, som altid åbner dine hjemmesider. Først trykker du på startknappen. Tryk herefter på Indstillinger og vælg System. Du trykker nu på Standard Apps og ruller ned. Her kan du se, at i øjeblikket er Firefox min standardbrowser. Hvis jeg trykker, kan jeg vælge mellem Edge, Firefox og Internet Explorer. Jeg prøver nu at trykke på Internet Explorer, og Internet Explorer er nu min standardbrowser.